skal stramme sig an for at tilfredsstille fremtidens forbrugere, for 3 ud af 4 unge hader nemlig turen i supermarkedet. Det viser en undersøgelse, som Retail Institute har lavet blandt unge forbrugere i 11 lande. Danmark tager en næstsidste plads ud af de 11 lande på listen over, hvor mange der sætter pris på at købe ind. Mens langt over halvdelen af de unge i Italien kan lide at komme ud med indkøbskurven, så er andelen af købeglade danskere helt nede på 26%. Det stiller nye, store krav til de danske dagligvarebutikker, som lyder en af konklusionerne i en ny bog om den såkaldte Generation Y. Generation Y er alle dem, der er født fra 1983 og frem til årtusindskiftet. De går også under navnet Millennials, og altså mellem 16 og 33 år i dag. Den store generation spænder lige fra hjemmegående teenager til børnefamilier. I alt tæller gruppen 1,2 millioner mennesker i Danmark. Gruppen er blandt andet karakteriseret ved at være den første generation, der er vokset op med IT og digital teknologi som en naturlig del af hverdagen. Og så er vi kommet til dig, Dorte Wimmer. Du står bag Generation Y-bogen her. Der er mange i min generation, jeg bliver 30 lige om lidt, der hader at handle. Er det problematisk overhovedet? Altså ja, jeg synes jo, det er problematisk, og man risikerer jo at tabe en hel gruppe ned på gulvet. Og man risikerer at være som supermarked og som brand, at man ikke får tiltrukket sådan nogen som dig, alle generationerne, og får dem ned i butikken. Så I faktisk får en præference for, hvor gerne I vil handle. Så der er kæmpe potentiale at tage fat i, hvis man forstår at lave noget innovation og nytænkning. Er det noget, man kan se i omsætningen? Bliver der solgt færre agurker og rugbrød, eller hvad? Ja, altså omsætningen på dagligvaremarkedet er jo sådan rimelig stabil og rimelig flat faktisk. Så det er jo dejligt, og vi har været meget prisfokuseret. Så beliggenhed er det vigtigste, når vi handler ind, og prisen er det næstvigtigste, især for de her unge. Så derfor kunne det jo være, at man kunne få en lille smule mere penge ud af det, hvis man laver nogle flere oplevelser og skabte nogle andre ting nede i supermarkederne. Og hvad kan det så for eksempel være, altså hvis jeg nu gik ned i min lokale Netto eller Irma, eller hvor der jeg godt kan lide at gå hen? Jamen, vi kan se, at sådan, man deler sig op i to, om du handler til hverdag, eller du handler til fest, så at sige. Så du handler til hverdag, så vil du rigtig gerne bare hurtigt ind og hurtigt ud igen. Og især alle de her to-go-løsninger, vi har set det poppe lidt op, men der er meget større potentiale i det. Og når så du skal handle til fester, altså når du får besøg eller gæster eller weekend og sådan, så vil du gerne bruge tiden i supermarkedet. Vi ser i USA, at supermarkedet er indrettet også sådan, så man kan hænge ud dernede med sine venner, så det bliver sådan et mødested. Og give de her oplevelser og de her lidt bedre kvalitetsvarer, som vi faktisk gerne vil betale for, når det er lidt til fest. Jeg tænker også, det handler om en madkultur. Altså, når man rigtig skal kredse om det, så går man mere op i sit indkøb, end hvis det er hverdag, og det skal gå stærkt og sådan noget. Altså, hvor er det, man skal starte? Er det i butikkerne, eller er det i opdragelsen, eller hvad er det? Jamen, det er butikkerne jo med til at drive rigtig meget af det her, men også leverandørerne ind imod supermarkederne er også med til at drive det her. Så det er jo et samspil. Man kan jo sige, det er lidt hønen eller æggen. Tilbage til iPhone, der var ingen, der havde efterspurgt en telefon uden taster på det tidspunkt. Så lige nu så er det jo et spørgsmål, om man kommer ud med nogle tilbud, som så rammer forbrugerne rigtigt. Og vi kan klart se i vores nye bog her, at der er nogle tendenser til, at det kræver altså noget andet, hvis man vil være dagligvareleverandør og dagligvarehandel i fremtiden, hvis man vil ramme sådan nogle krævende nogen som dig. Sådan nogle krævende nogen som mig, ja, hvad hedder det? Hvad med sådan noget som internethandel? Jeg tænker nemlig .com og hvad de ellers hedder, der prøver at mase sig ind. Det gør jo, at vi slet ikke kommer i butikkerne, hvis vi alle sammen går den vej. Ja. Det er rigtigt. De har rigtig stor succes, de vokser jo rigtig, rigtig meget. Men lige for at sætte det lidt i perspektiv, når så vi handler dagligvarer for 100 kroner, så handler vi internethandel, og det er omkring 2 kroner, der går den vej. Og hvis vi kigger på de unge generation Y'erne her, dem mellem 15 og 33 år, så er altså under 1%, 1 krone, de lægger hver gang, de handler for 100 kroner. Og det er simpelthen fordi, de er for dårlige til at planlægge. Så hvis internethandlen på dagligvarer virkelig skal have et boost, så skal de gøre det nemt for sådan nogen som dig at handle. Så de skal hjælpe dig ved for eksempel abonnementsordning, så de ved præcis, hvor meget toiletpapir du bruger i din husstand, eller mælk, eller nogle andre ting. Og så kan du bruge tiden i butikkerne til at hænge ud med dine venner, eller finde den gode kaffe, eller mælk, eller hvad det nu end er, du går op i. Så det er ikke problematisk set fra et butikssynspunkt, at man vælger at sidde derhjemme med computeren og handle, i stedet for at gå ned og købe sin torskerovn i Netto, eller hvor det kan være? Nej, det er det ikke. Det er bare en helt naturlig adfærd, og jo yngre vores forbrugere bliver, det kan vi se i bogen her, jo mere online og offline er det smelter bare sammen. Så de tænker ikke på, om de er online eller offline. Og det skal butikkerne forstå i imødekomme den her adfærd, sådan så at det smelter sammen og møder forbrugerne, de krævende forbrugere, på hver deres præmis. Så det er rigtig vigtigt, især i fremtiden. Og hvordan kommer, nu er der et billede af Netto bag dig lige nu, hvordan kommer for eksempel Netto eller Irma eller Superbrugsen til at se ud om 10 år, hvis de virkelig lykkes med det, du tænker, at de skal gøre for at få os derned?
Men jeg tror stadig, vi vil have nogen, som går efter prisen som det aller vigtigste, ligesom vi ser Netto gør. Men jeg tror, at butikkerne vil transformere sig lidt om. Så du har i starten, når du kommer ind i butikken, et udvalg af varer, som er de her hurtige salater, hurtige måltider og sådan nogle ting, som du hurtigt kan spise on the go og tage med dig. Og det er sundt. Det er ikke pizza og burger og sådan noget, vi ser en markant større udvalg der. Og så kan du gå længere ind i butikken, når du så skal handle ind og få de her oplevelser mere. Hvor også brandsene kan folde sig meget mere ud, altså mærkevaren kan folde sig meget mere ud og give dig nogle fortællinger i forhold til de indkøb, du gør. Så butikken vil også meget mere blive lokalt forankret. Så gå op i det samfund, man er en del af, fordi det skaber loyalitet hos os forbrugere, og især hos de unge. Jeg vil helt kort her til slut. Jeg har en god veninde, der arbejder med retail, og hun siger, at danskerne er de mest prisbevidste nære, siger hun. Jeg synes selvfølgelig, det er irriterende, at vi jagter pris så meget. Handler det ikke bare om, at vi er sådan nogle prisrytter? Jo, det er vi, men jeg vil nærmere kalde os for snusfornuftige. I stedet det er en pæn måde at sige det på. Ja. Snusfornuftigt gælder om at gøre den gode handel og den bedste handel. Fordi vi ser også mange af de unge, de har jo Mac-computer alle sammen, og det er jo ikke den billigste vare nødvendigvis, de går efter. Men det er fordi, det her produkt, det giver dem noget helt andet. Så man skal forstå, at de skal gøre den gode handel. Prisen er rigtig vigtig, men der ligger mange andre ting rundt omkring prisen, som man også skal spille på. Oplevelser, det her historie, lokal forankring og nogle andre ting. Så det skal man gøre. Så det er en god handel, det er snusfornuften.